Rhododendron er overhovedet ikke en svær plante. Den er faktisk rigtig nem. Alle planter har hver deres behov. I dag tager vi udgangspunkt i rhododendron, som har et lidt specielt behov. Når vi snakker om haveplanter helt generelt, så er der tre vigtige parametre, som man altid skal have styr på. Det er en god jord at stå og gro i, de skal have noget næring, og de skal have noget vand. Og der er rhododendron en plante, som udmærker sig ved at være en lille smule speciel i forhold til så mange andre. I og med, at de skal være i en jord, som har en lav pH-værdi, altså en sur jord. Den skal gerne være imellem 4 og 4,5 på pH-skalaen, og det er svært at regne ud, hvor er vi lige henad. Derfor er den nemmeste løsning til det at anvende en rhododendronspagnum, som har den rigtige surhedsgrad, sådan at rhododendronerne vil gro i den. Der er to løsningsmodeller. Der er enten, at man graver et stort areal ud og skifter 40 cm, og dermed har et helt surbundsbed, og kan anvende alle surbundsplanterne uden undtagelse og lave det smukkeste flor. Og så er der løsningen, som nok langt de fleste vælger, det er at bruge surbundsplanterne individuelt rundt i haven. De graver et stort hul og kommer en stik spagnum i. Og minimumskrav til en plant, det er altså 1,5 liter. Og så skal man være lidt opmærksom på, hvordan man får den vedligeholdt hen ad vejen. Vi får ofte spørgsmål, kan den beskæres? Og ja, det kan den. I hele vinterperioden og frem til marts, der kan man lave nogle kraftige beskæringer. Og fra afblomstring og så til 15. juni, der kan man lave en tilbageklipning, sådan at man får en væsentligt tættere plante til næste år, og man får mange blomster. Og det skal lige tages der. Så er der lige nogle knopper tilbage, som sætter en masse nye skud, og der bliver mange blomster til næste år. Med rhododendron, der skal man også tænke på, de skal altså have noget at leve af. Og der er der en speciel surbundet gødning, som også er med til at holde det sure miljø. Og så er der det vand. Vandingen, det er altså vigtigt, at rhododendron de får noget vand. Det er ikke sumpplanter, men de skal have noget vand. Og i særdeleshed i forbindelse med deres blomstringstid, vil de rigtig, rigtig gerne have vand. Så får man en længere blomstring og en smukkere blomstring. Det er bare at komme i gang.